Hejsan, og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg vise jer nogle fodboldmål, jeg har lavet. Jeg har lavet dem her mål 3, og det her så... Amazing! Jeg elsker at hoppe ind i mål. Jeg elsker at gøre sådan her. Hoppe ind i mål, og så vælte mål bare. Men han kan også lide